Well, I love the movies. Welcome to the biggest movie event of the year. We're going to have a great night, ladies and gentlemen. And the Oscar goes to... Nicholson. Heath Ledger. Curious Case of Benjamin Button. The Dark Knight. Sean Penn. Meryl Streep. Slumdog Millionaire. Kate Winslet. Thank you so much. I hovedrollen er det Bob. Bobs knippeservice, det er knippemand Bob. De siger kom igen en anden dag. Og når jeg gør, bliver det med et jernrør. En brænder der endnu større hopper. Reven lignede et spørgsmålstegn og sagde, hvad mener du med det, han var ganske paf. Så pegede reven på en rødhåret mand og sagde, derover sidder din tyve knægt. Reven havde ret, jeg havde taget fejl. Jeg sagde, undskyld og skød sig den rødhåret mand. Ja, mange tak igen. Så vil jeg godt udnytte situationen en gang til at sige tak for alle dem, der har stemt på mig. Og så vil jeg også gerne sige, at det var rigtig godt, og alle de andre også. Jeg synes virkelig, det var fedt. Hallo, hej.
Hallo. Jeg er også blevet bedt om at sige noget af Anna. Anna, din skider ikke om hende. Der er de noget spændt lige at sætte deres video ind. Men vi har jo alle sammen set den, ikke? Jo. Og vi ved alle sammen, at den ville have vundet, ikke? Jo! Fordi det er Anna, Sofie, Kasper og Adam, der har lavet. Det er for 9D. Nå, 9D. Jo, for 9D. Så jeg synes lige, vi skal give dem en hånd. Hej. De sande vinder! Og så, nu bliver det sjovt. Nomineret til sjoveste video. Kommer nu. Det var det, fru Frank. Nu må jeg videre til mit næste job. Men kom snart igen, Bob. Bob, han klipper. Selvom du ordblind, ikke? Så giver jeg dig lige en chance. Prøv lige. Virkelig? Ja, kom. Nu rammer du ikke på mig, vel? Cool. Hold den der. Så er det tænken. Harry Potter. Der står reven og tegnebogen. Så lige en bekymring kom. Der manglede noget i min bukselom. Min tegnebog var ganske forsvundet. I min lomme lå der røde hår. Røde hår fra Mikkel Rev. Jeg fulgte sporet ind i Rådskov. Endnu en gang. Hej. Jeg vil gerne sige tak igen. Tak. Tak. Mange tak. Vi har nu det andet band, Crossing Road, der kommer op og spiller i til nummer 5.